Det er din juleredur. Specialklassen præsenterer Redurs jul. December. Far og Redur er taget ud til gåsemutter og gåsefatter for at afhente den frække bidegås, som de skal have til julemiddag. Vi møder dem på gårdspladsen. Kom, Redur. Jeg kan se, at gåsemutter hun står uden for stallen der. Kom, skal vi lige gå over til hende? Der er heller ikke nogen dyr, der generer dig i dag, kan jeg se. Så, Flemming, lektor. Velkommen. Så. Tak skal du have. Ja, dejligt at se jer igen, og vi er selvfølgelig klar med det hele indtil efter. Hvis der falder med mig her, så kan du se her. Der ligger de 24 høns, som... 24? Ja. det var jo bare to. Dem bed Redo og Jan. Ja, men altså, det var jo samme navn, det er alle sammen, så det, du vil have dem alle sammen slagtes. Så nu har vi slagtet de 24 høns. Nå, og ja. Fatter, er du klar med Flemming? Ja, kom her. Med Flemming? Hvad mener du? Jeg kunne heller ikke lide hunden. Nå, nej, det var mere for sjov, at jeg... Så, farvel, Flemming! Nej, jamen... Ja, det er også noget værre noget. Jamen, men altså, hvad det er? Det var jo slet ikke meningen, at... Jamen, du sagde, du ville have den, fordi I havde kinesiske ulfrokost, eller hvad fanden ved jeg? Nej. Det nødder ikke noget. Fatter, kan du få kreaturet væk? Det kan drage dig, og det skal ikke ligge her. Kom, Flemming. Nej, han skal ikke hive pelsen af. Jo, den skal jo pelses, ellers så kan jeg jo ikke få noget at spise. Vi kan jo ikke spise med pelser det hele, det smager helvede til. Jamen, det er jeg altså ikke sikker på, vi vil have den hund. Det var noget, jeg sagde i en sarkastisk tone, og troede, at du ligesom fangede den. Du bliver glad for Flemming. Så du vil slet ikke have vores hund? Nå, det er jeg altså ikke sikker på. Hvad så med hesten? Hvad? Jeg er klar her. Jeg tager lige motorsavn. Du skal bare skåre den i stykker her. Nej. Det eneste, vi faktisk mangler at slagte lige nu, det er gåsen. Skal du se, jeg har den her. Ja, ved du hvad, jeg tror, vi har fået nok her. Redur, jeg tror, vi siger tak for i dag. Hvad siger du? Vi må komme og hente gåsen. Jeg benåder den gås der. Hvad gør du? Den bliver benådet, simpelthen. Du kan ikke. Kan man ikke benåde en gås? Jo, vi benåder gåsen. Vi skal bare have en høne med hjem, og så er det det. Skal jeg ikke skyde gåsen? Nej, selvom den har bidt Redur, så tak for det, lille gås. Du får lov at løbe, det er jul, og så siger vi mange tak for i dag, og kom, Redur. Vi skal da have høns med Flemming og gæst. Skal da have de høns, som vi har... Ja, jeg tager lige den ene af dem her. Så du, skal da ikke tage lige her. Hvad så med hesten? Så er 23 døde høns og en parteret hest. Ja, en 50'er. Tak. Flemming. 50 kroner her. Tak skal du have. Så smutter vi. Får vi da aldrig vores hende at løbe. Kan I have det godt? Hej. Så er der. Rolig. Vi er parteret Flemming. Redurs jul blev præsenteret af Specialklassen i samarbejde med Strandstudiet og med intromusik af Christian Bødker. Projektet er desuden støttet af ingen overhovedet.